Masser af plads ud til Alman. Kører på igen. Og med 2-0! Igen en kanonangreb! Det kommer Kasper Kuss. Kasper Kuss kommer igennem ind i feltet. Kasper Kuss der! Det er 2-0 til Vårgerne! Ting her på hættet væk. Fossum, det er faktisk godt det der! For Fossum, og så står det 3-0! Godt spillet videre her, og så er der vi to gange til gørne. En originalitet. Og det er godt drejet ind. Hiljemark scorer sit første mål. En mål til Lander. Nedfald. Alman, der banker den ind. OB ligner OB igen. Rigtig dejlige billeder. Velkommen til preseason 2021, der i år har en lidt anden form, end vi er vant til, i det vi takker være vores gode hovedsponsor eller hovedpartner, Bar Nord, streamer arrangementet online, frem for at være samlet fysisk. Vi får i dag besøg af spændende gæster, administrerende direktør Thomas Bælum, som sidder klar lige her, sportschef Inge André Olsen, cheftræner Martin Cifuentes, analytiker Jim Holm Larsen, Lukas Andersen, Ivar Fossum, Rasmus Tillander og Jakob Rinde. Og grundet den tid, vi lever i, og de krav til for eksempel brug af mundbind og afstand, der er gældende, så er alle de deltagende i aftens program bærer mundbind under hele seancen. Vi håber, I har forståelse herfor, men vi ønsker ganske enkelt ikke at risikere smitte hos spillere eller trænere, eller for den sags skyld, direktører. I må gerne stille spørgsmål i kommentarsporet, så får I måske stillet jeres spørgsmål. Og allerførst, Thomas Bælum, velkommen til dig. Tak skal du have. Vi sidder i en speciel situation. Covid-19 har jo lagt Danmark øde nærmest. Vi kan ikke komme på Aalborg Portland Park, der sidder rigtig mange fans, sæsonkort holder det ud, der gerne vil ind og se fodbold. Hvad har det betydet for AaB, at den her situation har været, som den har? Jamen, man glemmer jo lidt, hvor vildt et år det her har været, når man går i det til dagligt, der har været så mange nedlukninger, oplukninger og procedurer igennem, som vi har nu. Men det er jo helt vildt, at når vi spoler tiden et år tilbage, så er vi på træningslejr nu og skulle møde et hold fra Wuhan, som vi var lidt nervøs for, at vi skulle møde. Det var nok godt nok, at vi ikke tog den træningskamp. Men det har jo betydet først og fremmest en ekstrem usikkerhed. Hvad kommer der til at ske? Dels for medarbejdere og spillere, og ikke mindst det nordjyske erhvervsliv, som vi jo er ekstremt afhængige af, stadigvæk støtter op omkring klubben. Men nu er vi ikke kommet med årsregnskab endnu, men det er jo helt sikkert, at det her det kan mærkes. Det er noget, der ligner en 10 millioner i omsætning, som vi på toppen er gået ned. Jeg prøver lige at sætte lidt flere ord på, Bælum, fordi hvad betyder det i forhold til at hente sponsorer? Hvad betyder det til at fastholde de sponsorer, der er i forvejen? Fastholde sæsonkortholdere, fans osv.? Altså, hvordan påvirker det på den måde? Jamen altså, vi har jo ikke ligget på den lade side i at tænke tanker omkring, hvordan fastholder vi de her mange sæsonkortholdere, og hvordan fastholder vi vores partnere. Det er faktisk gået rigtig godt, fordi vi har mødt en kolossal opbakning, både fra fans omkring sæsonkortholderne, omkring hele det her projekt, OB er det hele værd. Og ikke mindst vores partnere, de har i helt ekstrem grad støttet op om os i de her to gentegningsvinduer. Og uden den støtte, jamen så kunne jeg ikke sidde så roligt her nu en aften, hvor vi igen har fået forlænget nedlukningen. Så i en lidt negativ tid, der har det været dejligt at mærke en stor positiv opbakning? Jamen det har været overvældende, den opbakning, vi har fået lige fra den største partner, Spar Nord, ned til sæsonkortholderne. Alle har bare forstået, at den her institution, der har over 100 år på banen, jamen den skal også være der de næste 100 år. I august 2019, der blev vi også alle sammen præsenteret for Nordkraften. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvordan går det med arbejdet med den? Jamen, det var klart, at 2020, det var ligesom der, hvor den skulle have max gas, og vi skulle virkelig have alt det, vi havde forberedt der i efteråret 2019 med de her mange, mange arbejdsspor, der var omkring håndtering af fans på stadion, de fysiske faciliteter, opgradering af servicepersonale, hele oplevelsen omkring stadion, det var der, hvor det ligesom skulle kulminere. Og de billeder, vi så her i starten, det var jo også fra kampe mod
FCK og Brøndby på hjemmebane, hvor der var tæt på fuld hus, hvor vi virkelig så, hvad alt det her fan engagement, som vi har haft så meget fokus på, hvad det kunne gøre. Det fik lige en tand ned der i marts sidste år. Så har vi kørt Nordkraften videre på nogle andre parametre, meget omkring vores tilgang til partnerskaberne, men også på den digitale side. Der har vi forsøgt at køre mange af de her spor videre. Og så har vi også nogle spor, som vi siger, jamen nu har vi måske lige lidt tid til stadion åbner igen, og lad os se, om ikke det er et lidt andet slags stadion, man kommer tilbage til, når verden åbner op igen. Bælum, nu ved jeg, at der ligger en videofil i mixerbordet, som hedder Fanzone. Skal vi ikke prøve at se den? Kan vi godt. Her er jeg så lige været i gang med lidt pis. Ej, det er godt nok noget, vi har fået lavet ude i byen. Det ser rigtig godt ud. Men det er jo det er nede bag Vesttribunen, hvor vi jo, lad os bare sige, efter et par års togtrækkeri med kommunen har fået lov til at etablere de her. Der kommer en bod, der kommer en lille scene, der kan slås op, der kommer en merchandisebutik, og så kommer der nogle markedsparasoller med noget varme under, der kommer lidt mere lys, der gør, at der kommer lidt mere stemning derover. Der vil også til langt de fleste kampe være sat i telt op. Der vil være en masse aktiviteter for børnene. Således at vi får skabt et miljø de der 2-3 timer før kamp, der skal gøre, at selvfølgelig optakten og hele oplevelsen på stadion, den lige får et nyk op af. Og der har vi altså rigtig mange ting i støbeskeen. Og også lige til fanzonen, der må vi sige, at de store partnere, de har været exceptionelle til at gå ind og støtte op omkring det her. Og de er helt på det rene med, at det skal bare have, det skal være en kæmpe fest, når vi kan åbne op igen. Og som du kan se her, så det rigtig lækkert ud. Jo, tak. Så har der også været en masse snak om nogle nye sæder. Prøv lige at sætte nogle ord på det. Jamen, vi synes jo, at det er fint med mange farvede sæder. Vi har lidt Bordeaux-sæder op på øvre komplære, så har vi røde nedenunder, og så er der også nogle blå. Det synes vi ikke helt passer, selvom godt nok, at Spanor er blå, så er vi en rød-hvid klub. Og vi har presset på for kommunen i mange år nu, og lige pludselig så har de givet sig. Og vi er i gang med at udvælge leverandør, således at i løbet af foråret, der bliver alle sæder udskiftet, således at det kan jo godt være, der kommer folk ind før, det er helt på plads, men efter sommerferien, der skal vi have cirka 10.000 nye sæder på Aalborg Portland Park, der står snor lige i de rigtige farver. I OB's farver. Ja, tak. Bælum, nu har vi talt om det, der har været en kæmpe stor opbakning, også omkring det her med udsmykningen af Aalborg Portland Park. Hvordan går det med det? Det går rigtig godt. Vi havde jo projekt OB er det hele værd, hvor man kunne donere penge til det her projekt, og der er der altså kommet over 500.000 ind. Hvor nogle af pengene de blev øremærket til det her projekt, og man kan jo se allerede, der er kommet lidt graffiti over på komplettribunen, der er nogle bølgebryder, som vi skal have malet, der er også noget LED-lys, som vi kigger på, om vi kan få rundt om stadion nedenunder, således at det bliver en lidt mere total oplevelse, og så vil vi fortsætte det der med og hele tiden fortælle den der fantastiske historie, som OB har, sådan at det bliver en oplevelse at gå rundt om Aalborg Portland Park, lidt ligesom det er i mange af de store stadions i London. Som du siger, så er I jo ikke på den lade side, der bliver arbejdet hele tiden. Jeg ved også, der kommer en ny app. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad det er, den skal, og hvad den kan? Jamen, jeg vil næsten sige, at vi er en af de sidste klubber, der kommer med en app, og det har vi gjort dels fordi, at Thomas Fiele, som er vores digitale mand, og hans hold har lavet en fantastisk hjemmeside og en fantastisk mobilversion af hjemmesiden, så vi har ikke haft behov for at have den her app. Men nu er det altså tid til. Vi har lært en masse ting fra de andres fejltagelser, og vi kommer med en app, og det, jeg kan sige mest om, at den app, den kommer til at koncentrere sig om fansene. Det bliver en app for fansene, som skal give en lidt mere eksklusiv oplevelse omkring OB og nogle,
nogle fede features omkring dels stadionoplevelsen, men også hele billethåndteringen. Hvad kan vi ellers forvente, at vi arbejder på, til vi får lov til at komme tilbage på Aalborg Portland Park? Men det er jo nogle store ting, fanzonen, det er jo nogle store ting med sæderne. Vi har også en masse andre ting omkring boderne, som vi har planlagt. Og vi giver den gas, og forhåbentlig så står vi klar til, at den store fest, den kan begynde, når vi åbner op. Og så har vi en masse ting i ærmet i samarbejde med vores store partnerskaber, der gør, at når verden åbner op, så er vi klar i startblokken. Bælum, jeg kan også se, at du stadigvæk naturligvis indgår sponsoraftaler stadigvæk. Det kan vi jo kigge på hjemmesiden og så videre, når det bliver lagt op der. I har også meldt et overskud ud. I en tid, hvor tingene er rigtig svære, hvor vigtigt er det så faktisk, at I kan komme ud med et overskud? Jamen, det er altafgørende. Jeg kom til klubben i 2018 og kiggede ind i en lidt hård økonomi. Vi fik et minus på 23 millioner, 19 minus 33. Så kom ud med et overskud i omegnen af det, vi har meldt ud, 10 millioner. Det må man sige, det er en voldsom god forbedring. Og gør også, at vi har kunne lave nogle investeringer omkring klubben og især i spillertruppen, der gør, at vi måske har nogle lidt andre muligheder end de andre klubber. Så jeg vil sige, at vi lancerede Nordkraften for et par år siden, og specielt den del omkring udvikling, egne talenter, modne dem og skyde dem afsted til udlandet. Jamen, den har vi udført til UG Kryds og Slange, og det er det, der gør, at vi kommer med et flot resultat. Men vel også for jer en balancegang mellem det her med at have jeres egne unge spillere med på holdet, men selvfølgelig samtidig også skal have nogle erfarne spillere, forstået på den måde, at når I skal lave de her overskud, så bliver I også nødt til at sælge nogle spillere for at få noget overskud. Så man skal finde den der balancegang, så man stadigvæk har et godt hold. Det er klart, men det er bare en del af gamet for alle danske klubber i dag, det er, at transfer, det er en del af forretningsmodellen, og uden det, jamen så det rigtig sort ud. Heldigvis så er vi blevet rigtig dygtige til den del. Men ja, vi vil også gerne med en fodboldkamp. Men det er jeg sikker på, at Inge, han kommer og snakker lidt mere om senere i dag. Et bud, kommer der folk tilbage på Aalborg Portland Park i 2021? Ja, det gør der. Det gør der. Og der kommer også folk på Aalborg Portland Park inden sommerferien. Bælum, tusind tak, fordi du kiggede forbi. Det var en fornøjelse at tale med dig. I lige måde. Selv tak. Der kommer 10 spørgsmål til jer, og så viser I nemlig, hvem det er, der er. Hvad er jer to? Okay. Ja. Er I klar? Jeg tror det. Der er simpelthen uenighed der. Jeg tror, det er 50-50. Selvfølgelig er det 50-50. Jeg tror, vi er lige hurtigt. Jeg tror lige, at han tager en hurtigere kokos. Den vender jeg også lige på et hængende hår. Ej. Ja, spred enighed igen. I må gerne komme med kommentar til. Jamen, det er simpelthen efter, at jeg er blevet lidt ældre, så skyder jeg ikke så hårdt mere, som jeg går en gang. Så den vender Hansen. Enighed igen. Ja, det er Vestegnland, sådan, ikke? Ja, det er det. Jeg gider ikke række nogen op, fordi der er ikke nogen, der er stillet med. Ej, det er sygt. Der er undervurderet. Jeg gider ikke række nogen. Ej, der undervurderer du mig. Jeg er en god kok. Og så har vi fået endnu et spændende besøg her i sofaen. Inge André Olsen, velkommen til dig. Tak for det. Inge, du har snart været i klubben i et meget specielt år. Hvordan har det været? I et langt covid-år, så har det været akkurat det du siger. Veldig specielt. Jeg kom her, og det var svært at komme ind over grænsen til Danmark. Så bare det at kunne komme sig på plads hos et ny arbejdsgiver var svært. Og vi alle har vel kendt på det, at de restriktioner, som ligger, gør livet vårt lidt mindre lystig og lidt sværere i den vanlige dag, når vi alle står i samme situation,
Altså når jeg ser disse bildene som jeg har sett fra Portland Park, hvor det mange mennesker som på kamp, så altså, jeg klarer nesten ikke å vente. Men så får vi hele tiden det der lille dunke bag i på skuldra, hvor de prikker til det og sier, nå må du vente litt til, for det, at det ligger noen restriksjoner, det ligger en dugnad vi alle skal få til sammen. Og så gleder jeg meg bare noe helt sinnssykt til det eksploderer i Aalborg by, og vi skal stå sammen om å vinne kamper, og vi skal juble sammen, og vi skal feste sammen, og for det er jo det det er. Det er det du har lyst på, de opplevelsene. Og så må vi klare oss nå noen måneder til, og så håper jeg at vi virkelig kan få, og ikke minst for min del, kan få se alt det fantastiske jeg har fått høre om AaB nå, det fullsatt stadion og den atmosfæren som ligger her på Portland Park. Så det du gleder deg til også som sportschef, det er se et fyldt Aalborg Portland Park og mærke at Aalborg sommer er fodbold. Ja, for jeg vil jo si at vi har jo virkelig fått kjenne på det at fotballen er ingenting uten fans. Altså vi kan spille så mye fotball vi vil, og så kikker vi rundt oss og så ser vi at det er ingen som er med oss på dette prosjektet eller på disse kampene eller disse drømmene og opplevelsene. Det er jo det vi skal ha sammen. Så det er klart at hvis vi ser det i et 100-årsperspektiv som Berlum snakker om at klubben hadde vært i 100 år og skulle være i 100 år til, så tror jeg dette året virkelig har lært oss at vi er til for å være sammen med fansen og få gode opplevelser. Og noen dårlige opplevelser hvor vi også skal stå sammen og grete våre tårer. Hvordan omstiller du deg, Inge? Fordi du kommer jo opp fra Norge som sportschef, kommer til AaB, og så oppstår den her situasjonen. Hvordan omstiller man seg som sportschef, også i forhold til når der skal købes og sælges spillere? Det er et godt spørsmål. Jeg tror jo at jeg har ikke brug for at omstille mig så mye, for jeg tror uanset hvilken klub du er i denne situation, vi står oppe med covid, så er det relativt like arbejdsvilkår. Det er svært at få spilleren flyttet over grænser. Det er usikkerhed rundt økonomien, hvilke penger du har at bruge. Det er mange som sidder og venter og ser hvad som sker og håber på bedre tider, at vi skal kunne opleve det og få væk covid og kan fokusere på arbeid som normalt, men altså for meg så var det å komme til Superligaen, det var jo jeg synes det var fantastisk og med stor stolthet at jeg kommer til AaB, også Superligaen som etter hva jeg synes er den beste ligaen i Skandinavia, så jeg synes det er virkelig mange gode hold og mange gode spillere i Superligaen, og det synes jeg man har fått sett at kvaliteten på kampene. Selv om jeg tror ikke vi har fått sett maksimalt av kvaliteten i Superligaen enda, fordi vi ikke har fansen der som kan hjelpe Holland frem og gi dem det der 10 ekstra prosentene, men i det vi står i alle sammen, så er det altså vi må jo hele tiden bare forsøke å gjøre det beste ut av det og optimalisere de prosessene vi står i, men vi har jo siddet med spillere som vi ikke vet hvordan vi skal få inn til landet, altså med de restriksjonene som ligger nå, så er det svært bare å få en spiller inn, og det er jo ikke bare for oss, det gjelder alle klubbene i Danmark, men vi hadde jo en treningslær vi hadde planlagt i mange måneder, og så måtte vi jo, altså vi visste jo at det kunne skje noe, så vi hadde jo flere planer, men allikevel når de meldte ut at erhvervsreiser også var stopp, så måtte vi snu opp på alle planene vi hadde, så det er disse her utfordringene vi alle har, og som vi håper at vi i løpet av noen måneder eller et halvt år skal være ferdige med. Men du har jo arbeidet uansett hva, Inge, og vi har fått ansatt vores nye cheftrener Marti Cifuentes. Hvorfor falt valget lige på Marti? Det var den eneste vi kunne møte med alle de begrensningene som ligger i samfunnet, så det var nemt å reise til Norge. Alle de andre var ute. Så neida, altså vi hadde en lang prosess. Vi så jo når Friis trådte til side at det ville bli svært å få inn en cheftrener fra neste dag eller neste uke, så ganske tidlig så vi at det ble en prosess som ville dra seg inn mot 1. januar, og at noen skulle ha plass da. Og rett og slett når vi sa at vi ønsket en skandinavisk profil, en trener som var skandinav eller en trener som hadde erfaring fra skandinavisk fotball, og de ligaene, danske ligaen var jo i full gang, og vi hadde den svenske og den norske ligaen som også kjørte inn mot de siste kampene, og da ble 1. januar et sånn naturlig tidspunkt. Så var vi ute etter en tydelig leder, en som er god på ledelse. En fotballklubb i dag
så er det mange mennesker som skal ledes. Det er en stor stab. Det er spesialister i staben som skal ha tydelige retningslinjer, som skal vite hva de skal levere inn til det prosjektet vi arbeider med. Så lederskap er veldig viktig, samtidig som vi ønsker en trener som er metodisk og strukturert og har en langsiktig plan for hvordan spilleren skal utvikles individuelt og hvordan vi skal bygge opp holdet og spille en intensiv forsvarsspill med høyt press, samtidig som vi ønsker at vi skal utvikle oss på den offensive fotballen. Jeg ved jo, der er en sjov historie vedrørende en samtale med Marti i Oslo, hvor vores kommunikations- og HR-chef Brian Andersen har med. Kan du prøve at sige, hvad det går ud på? Ja, Brian blev vel fængslet, hvis han kommer til Norge igen, og nogle vil sikkert sige, at han brød karantæne. Men det var jo det, at du rejse ind til Norge, så er det 10 dages karantæne for alle andre end vi, som har haft covid, så jeg kan rejse ind uden karantæne. Men for Brian sin del, så blev løsningen, at vi skulle møde Marti, men han kunne ikke reise inn til Norge, for da ville han bli satt på karantenehotell av norske myndigheter. Så det vi fant ut var at det var mulig å reise på transit, altså at Marti måtte kjøpe seg en billett og sjekke inn og gå gjennom sikkerhetskontrollen og komme til transit-area. Og Brian måtte fly fra København og komme da til Oslo, og det er jo grensekontroll hvor de skal se passene sitt og spørre hva han skal i Norge. Han skal ikke til Norge, han skal bare være på transit der. Nei, ja, men hvor skal du tilbake da? Nei, jeg skal til København. Ja, du kommer jo fra København, sier du. Jo, men jeg skal likevel bruke 6-7 timer på transitområdet her på Oslo Lufthavn Gardermoen, og det forstod de jo ingenting. Altså, jeg tror vi var såpass kreative at det var vel første gang de opplevde det under denne covid-tida, så vi måtte bruke litt kreativitet, for vi ønsket å møte de kandidatene vi hadde face to face. Og transitområdet, det var okay. Så var Brian glidet. Jeg tror vi fant en gråzone som ikke var definert i alle reglene, og så brukte vi den. Okay. Inge André, det er jo også spændende, når du sidder her i sofaen. Vi skal jo snakke om det her transfervinter. Hvad har du af nyheder til at sige? Nyheder? Vi har jo, altså fokuset på den plan vi arbejder, var jo at vi skulle ta ned antall spillere i troppen. Så som jeg har sagt tidligere også, så hadde vi jo mulighet til å ta ut noen i sommer, men da valgte spilleren å bli. Og det er jo alltid hyggelig at de trives godt i ÅB og har lyst til å bli, men det var noen som var for langt fra spilletid. Så Kasper P. går jo til Esbjerg, og Thomas Christensen til Vennsyssel, og Jeppe P. som går på utlån til Skive. Så at vi ønsker en litt mindre tropp og litt skarpere konkurranse mellom spillerne. Og så har vi jo sagt at det er ikke så mange spillere som vi ser etter som skal inn, men vi har sagt at vi ser etter en som kan forsterke oss i det offensive spillet. Og der synes jeg vi er nærme noen nå. Det har vært mange case vi arbeider med. Noen case så blir økonomien for dyr, så da er det klubben som sitter på spilleren vil ha for mye penger ut fra hva vi føler er forsvarlig økonomisk å kunne betale for en spiller. Andre ganger så kan det være at det er flere klubber som er på banen, og klubben velger noe annet, nei, spilleren velger noe annet enn oss. Men vi sitter med et par case nå som vi tror er veldig sannsynlig at vi kommer til å få på plass i løpet av de neste dagene. Kan du prøve å sette ord på om det er to offensive spillere? Og jeg kan ikke sette ord på om det blir to. Vi har flere case, men vi er veldig nærme at vi har en som, ja, som er 90% klar for oss. Men du vet aldri, ting kan skje, og vi kommer til å arbeide helt frem til deadline day for å se på mulighetene som ligger der. Men vi skal også huske på at i en covid-situasjon som Thomas også snakket om med usikkerheten rundt økonomi, så skal vi vise at vi er forsvarlige. Altså det er en klubb som har vært i under, vi skal vise at vi har en forsvarlig drift av det, så det er også et sterkt fokus på at vi skal kunne omsette spillerne våre og lave gode transfers ut for å vise at vi har en sunn og fornuftig forretningsmodell som vi driver etter. Men ikke, hvor, altså det skal I selvfølgelig, hvordan skal I få det til at hænge sammen med, at bestyrelsen egentlig fra næste sæson har meldt ud, at der skulle håbe ikke han være i top 4? Det er jo egentlig bare at sælge han dårligste spilleren din veldig dyrt, og så hente billige, gode spillere, og så er du der oppe. Så det er jo det som blir det trylleriet vi skal lave da. Men jeg synes jo først og fremst at vi har riktig mange dyktige spillere i Åbe. Vi har
store profiler som kan spille om topplasseringer i Superligaen, så det er jo ikke sånn at for å komme topp 4 så skal vi ut og hente et nytt hold. Vi har jo spillerne i dag, og så handler det om for oss som ledere og sånn at vi kan utvikle alle de spillerne som er der, samtidig som vi hele tiden klarer å måske få inn en spiller i hvert vindu som kan være med og styrke kvaliteten på startelveren vår. Men er I god nok lige nu, som du ser det, til topp 6, topp 4? Ikke når du ser på de siste 3-4-5 kamper vi har spilt. Absolutt ikke. Vi har spilt 3 treningskamper hvor vi ikke har vunnet. Men det treningskamper, og nå kommer det en kamp mot FCK, hvor FCK vil være favoritter mot oss, og vi skal bare gå ut og vise hele Nordjylland og Danmark hva som bor i disse spillene. For det ligger veldig mye der, men det er også med, vi hadde Fri som fratrådde, og Feher som overtok, og så Martin kom dit, og så noen ganger tar det litt tid, men vi har veldig tro på det vi er i gang med, og spillertroppen vår har jo vist i veldig mange kamper at det nesten er nemmere å spille mot de beste holdene i Danmark, ta FCK, Midtjylland, AGF, og de som ligger helt oppi der, altså da spiller vi veldig gode kamper og har veldig gode resultater. Og så har vel noen av utfordringene våre vært på efteråret her i 20, at vi i de kampene som vi tenkte, der er vi favoritter at vi skal vinne. Vi har en Veilekamp, vi har en Sønderjyske kamp, blant annet du kan ta Nordsjælland, selv om det synes jeg var en fantastisk god kamp vi spiller, men vi laver ikke nok mål. Så synes jeg at noe av utfordringen har vært i de kampene hvor vi tenker, her skal vi bare gå ut og ta 3 poeng, så har det blitt jevnbyrdige kamper, vi har stått igjen med 0 og 1 poeng. Så det der forskjellen ligger, at vi skal bli skarpe på det, og der skal vi utvikle det offensive spillet, så vi skaper enda flere sjanser. For vi har vært solide i veldig mange kamper i det defensive spillet. Det har vært en god blokk som har stått der med Tillander og de spissene i forsvaret som har god hjelp av de på midtbane, de angrep i pressspillet som har gjort det nevnt å kunne forsvare i mange kamper. Det skal vi ta med oss videre. Og så skal vi utvikle det offensivt. Så jeg virkelig tror på den spillertroppen vi har, og så er det alltid sånn i en spillertropp at noen spillere kommer til et punkt hvor de skal videre, og så skal andre inn. Og da handler det om at vi klarer å ta inn de riktige spillere som kan være med og flytte oss i den retning som vi ønsker at dette overbeholdet skal gå. Vi kunne godt sidde her og snakke hele aftenen, Inge, men lige til allersidst, I hentede jo en angreb i Helsingør, som skal på jeres U19-hold i første omgang, og så indlemmes i Superliga-truppen. Var det den angreber, du har været ude at tale om, I vil hente, eller henter I en angreber inden transfervinduet lukker? Ja, altså det får vi jo se. Det er i hvert fald sikkert, at vi ikke henter noen målmann, sånn som situasjonen er her. Så vi ser at det spiller til det offensive, det er det vi arbeider med. Men du kan si at den angriberen fra Helsingør er jo et veldig spennende case med en sizen hans sin, 204 eller hva han er, og en voldsom power, og det er jo det vi ønsker å se at det, ok, la oss bruke tid på det og se om vi kan videreutvikle, og så er ikke det tiltenkt å være en spiller som skal gå inn og spille Superliga nå og lave masse mål. Det vil være fantastisk show hvis han kan gjøre det allerede nå, men det er ikke planen vår. Planen er å bruke tid på han og utvikle han, og så vil de neste årene definere hvordan det blir. Det var litt det samme vi gjorde med Tim Pritza, også et stort talent som vi ønsker å utvikle og bygge på. Og så er vi alle utålmodige. Vi skulle gjerne ha Tim allerede til å lave 7-8 mål, men sånn er det ikke fotballen alltid er. De skal få tid til å utvikle seg, og det er det som også er viktig at med den forretningsmodellen vi har, så skal vi ha nok unge spillere til at vi hele tiden kan være i posisjon til å gjøre gode transfers ut, samtidig som vi skal ha en solid og god stamme av de etablerte toppspillere som skal hjelpe de unge å være med og vise vei for å komme topp 4. Inge, det har vært en fornøyelse at du kom forbi studiet her. Tusen takk. Takk i like måte. Åh, det er forløbende. Sindssygt. det er en 50-50 også, ikke? Der er ikke nogen, der bor, altså. Jo, men... ja, det er forløbende. Får jeg den? Jeg så tager dig. For hvad det sød her. Det kan vi jo ikke svare på, Rasmus. Jo, kom nu, Koko. Ikke mange. Jeg har svaret. Men der er enighed. Nå, det er selvfølgelig. Okay. Selvfølgelig. Jeg kan ikke stave. Nej. Det går så godt. Jeg kan ikke lave 2 ens.
Sådan. Den... Der er også enighed igen. Ja. Ikke, det kan man ikke lave med en mål, mand. Nej. Det ved jeg ikke helt. Kan man da. Nej. Der er vi tilbage med, at du roder meget, ikke? Men det burde være dig, Hansen. Jamen, der er enighed her. Så har vi fået en ny gæst her i studiet. OB's nye cheftræner, Marti Cifuentes. Velkommen til klubben og til Aalborg, Marti. What is your background football-wise, both in Spanish, Swedish and Norwegian football? Først er jeg glad for min dansk. Jeg vil lære. Men right now, let me express in English. But no, my background, of course, I'm from Barcelona. I was coaching there for many years, and then at some moment I got the chance to move to Sweden, and it was such a great experience to move to a club like Kolko. I spent close to 2 years, so then I moved to Norway for the last 2 years and a half, and then now I'm in Denmark. So, you know, I started in Barcelona when I was young, while I was still playing. I quit as a player when I was 28, but I started my coaching career when I was 21. And it has been a journey, but hopefully it's going to be more years. What kind of football attracts you, and what do you want to see from your team? I like that the team is offensive-minded. I'm a Barcelona supporter. I was growing when Johan Cruyff was the head coach in the Dream Team. So I like this Dutch influence about using wingers, about attacking the box, about being a dominant team. Actually, I think that we had the video that shows a little bit. For instance, I always talk about two main things in our way of playing. The first one is the pressing, and I think that OB has been really good on high press. This is a game when I was in Barcelona, head coach of Hospitalet. Here we were playing against FC Barcelona. So here I'm trying to show that doesn't matter if we play against big teams or smaller clubs, but we're going to try to be always a team that wants to press high, that wants to recover the ball high. And I was already implementing this when I was in Barcelona, playing such great teams as FC Barcelona in that case. So I think that this is a good tool when you can recover high to create chances, to finish actions quite quick, but as well is a way to show the opponent that you are confident and that you want to recover the ball quick because you want to be dominant in the game. This is again one example playing against a team called Hercules, the big club in Alicante, playing many seasons in first division in La Liga. So once again, here we are the black team trying to play high, forcing the opponent to kick longer. And then it's just an example about how dominant I like to be in terms of pressing. I think that soon we're going to have another video that shows the other P that for me is very important. The first one is the pressing. The second one is the possession. And in that case here, there are just some few clips about when I moved to Norway, the same in Sweden. Many people say that, okay, but in Scandinavia, it's difficult to play, you know, build up football, building up from behind. And with it, with a club that actually Norway is not one of the big clubs, let's say, in the league. But still, I think that this year we can show that many times building from behind, building from the keeper, if you have good positions, that at the end is the last P. That for me is very important. The first one is the pressing. The second one is the possession. And the last P is the position. So it's a way for me when you have the possession and good positions to create goal chances. And in that sense, I always believe that if you can be all the time in the opponent team, opponent pitch, in the half pitch, and then you can have good positions, then it's easier to try to recover the ball quick, but as well to create these goal chances. Here, for instance, we are high on the pitch, using the crossing, for instance, as a tool to create goal chances, but as well using situations on 1v1, trying to open gaps, using movements close to the box. Here is another example, not that much about crossing, but about breaking through, breaking lines, opening gaps. So, you know, I like this kind of football. When you try to press high, you can recover high, but as well, if you face teams that are pressing so high that they will, you know, they will open at some moment some spaces that you need to be smart how to use it. But you need to be strong, technical and tactical to do this. Absolutely, but the good thing is that we have good players here in the club, so I think that it's going to be interesting and a good challenge, of course, but we have very good players to implement that way of playing.
You lost your first three preseason matches. Are you worried before Wednesday? No, actually, I think it's a good news because, you know, since I started as a coach from the under-19s to the professional football, I always had bad results in the friendly games, and at the end I could manage to get good results during the seasons. So I'm not worried at all. Of course, I would like to win all the games 5-0 as well, the friendly games, but I'm not worried at all. Friendly games for me, it's more about testing things, trying things, and in that case, I just arrived to the club, so it was much more about knowing the players knowing me, introducing new ideas, and I'm sure that we're going to compete well against FC Köln in the first game and after the break. What are your impressions of the club after your first month? No, of course, it's just 3 weeks working with the players, but I really I really value on both the level of the squad as well how good is the staff around the first team and as well in the academy around the club. It's such a good organization, and then of course I'm looking forward to meet the supporters. Unfortunately, this COVID situation, it's more difficult now, but you know, one of the things that attract me the most when we start to speak with Inge, when we start to speak with the club about the possibility to coming here, was to feel to experience this environment that you can see that in the stadium, in the big games, you can feel how engaged the supporters are, how much they help the team. So in that case, hopefully we can build, when the situation gets better, a good atmosphere again. What is the difference between Sandefjord and Åby? No, there are many, and it's difficult to compare because, of course, Sandefjord is a young club, a small club in Norwegian league. So in that sense, my feeling when it has been just 3-4 weeks, but when we start to talk in terms of how the club is organized, the size of the club, the history, it reminds me a little bit more like OIK in Stockholm, like a club with a lot of supporters that of course has been playing in Europe, winning titles, and the ambition is this one. So in Sandefjord, perhaps our targets were a little bit more humble. Now I know that everybody wants to be back to the old times where Åby was winning titles. I think that we need to be go step by step, but I see that the foundation, both of the players and the club, is really good to try to be back there. How do you think we can see your fingerprints both on short and long term? No, my purpose, the first one is, of course, that the team is competing. And for me to compete well and to get the results, the focus will be to play good football and to do the things that we know that we can do. So in that sense, I try to show a little bit with these videos what's going to be the idea. But once again, we will try to press high, even though sometimes we're going to be defending low because the opponent is playing as well. We're going to try to be a team that tries to be dominant during the games and to be always in good position. So if we manage to be there, I think that both in the short term and in the long term, we're going to be a team that will be always developing. So what is good is that the foundation of the players, we have a lot of possibilities. It's good, and that gives us a lot of strength. Many fans are asking whether we are playing with two or three centre-backs. What can we expect? I think both. Why not? I think that the club has been doing well since Jakob especially turned to three at the back, and I think that it has been working very well for many games. I'm not so much about the system, but more about the approach of depending on the opponent. For me, football at the end is about the spaces and time, basically, and different teams play on different ways, so then you need to be smart on how to use those spaces. And then as well, when the game develops, sometimes you are playing with two central backs, but then you make some movements at the end, you're playing like attacking with three or only attacking with one defender, central defender. So in that sense, for me, it's more about understanding the spaces, and if we can manage together with the players and the staff to reach the level where we can, you know, switch the formation, I think it's going to be a good signal. What are your expectations for the spring season? I think that we need to go step by step. Of course, the focus for me is now in FC Köln, 100%, try to get a good result there. But I think that the main focus will be to try to develop the team. And of course, the first target is try to be in these top six. And then from that, we'll see. I think that the potential of the players is good. So we just need to go step by step, be humble, and at the same time, work hard, because that's what is needed to achieve targets. You lost the three preseason matches. Are you going into the FC Copenhagen game with confidence anyway? Absolutely.
For me, it's always the same. You can win the three friendly games, and then if the first one against FC Köln, the first league game, you lose, then it didn't work, the three friendly games. And for me, it's now the opposite. Now we lost the first three. We're trying a lot of things. That's true that we are not satisfied. I'm not saying that we are happy about it, but I'm just saying that the important one is to win the FC Köln, and then if we do, no one will remember these three friendly games. When you're out here on Wednesday, before the game, what will you tell your players? No, of course, we are working on the way we play. But for me, it's going to be very important that we have the mindset that it doesn't matter if we play against FC Köln, we play against Brøndby, or we play against the bottom team in the league. I think that we need to try to be always ourselves, to have the same approach to all games, to try to be, to show up, to be dominant, to try to play our football. And then if we can manage to have this personality both on and off the pitch, I'm going to be very happy, because then I know that it's about time to get the results. And you're still not worried about losing your three pre-season games? No, not at all. It's not points there. So once again, usually I'm not worried even when we lose, because once again, if we play good football, and that's my target, that we manage to play good football, offensive football, then the results will come. So no, not worried at all right now. Marty, a pleasure to have you here. Thank you very much. Sama, tak. Yeah. Yeah. Kom nu, vær nu ærlig. Der er enighed. Du er en god mand, Fred. Toget. Når toget kører, så stopper det ikke. Nej. Der er enighed. Det er kun Kus, der roder mere end dig, Fred. Ja, det bliver bedre og bedre. Det tror jeg gør. Ja. I hvert fald med højre. Ja, men du har voldsomme bentøj. Ja. Du sparker bedst med venstre. Ja. Det gør. Jeg tror faktisk du er venstreben. Det er mysteriet bag mig. Hvad? Det er mysteriet, det jeg giver. Den er faktisk svær. Jamen det kommer an på, når man er helt ude at vinde, eller hvem der kommer langsomt, altså hvem kommer hurtigst ud til point of no return, eller når man er derude. Du er fandme så glad altid. Ja, men jeg også bare, jeg tror virkelig, du bliver rasende, når det virkelig spidser til. Når det virkelig går højt derhjemme, eller? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Ja, det ved jeg sgu ikke. Kan man gøre sådan her? Eller bare holde den ned? Jeg tror, den er meget lige. Ja. Ja, jeg tror, vi er bygget lidt op på samme måde. Ja. Der skal langt til at skubbe os ud til grænsen. Ja. Frederik, jeg vil dig. Ja, okay. Så tager jeg dig. Det tror jeg. Ja, der er enighed. Ja. Det er ikke meget mad, FB han får lavet. Det er det ikke. Jeg hjælper gerne. Men jeg laver ikke meget. Du er god til at skære? Eller? Jeg er god til at cut. Ja. Cut tingene, så de er klar til at bruge. I cut, she cook. Og så har vi fået Jim Holm Larsen, analytiker i AaB her i sofaen. Jim, velkommen til dig. Tak for det. Hvor længe har du været analytiker i AaB? Det har jeg været i snart 2 år. Startede under Friis på sådan en deltidsaftale, og så for 1,5 år siden blev jeg fuldtidsansat. Så det 2 år, men 1,5 år på fuld tid. Kan du ikke prøve at sætte ord på, hvad er din funktion til daglig? Fordi vi hører meget omkring det her med data, analytik og så videre. Hvad er din funktion til daglig? Altså min funktion er sådan lidt todelt. Den er delt op i analysedelen, og så er den delt op i noget scouting. Så analysedelen, den går ud på, at jeg filmer og klipper træning, gør det samme på kampe, laver data på træninger på kampe, laver data og analyse på modstandere, vi møder. Så det er sådan set analysedelen. Den er delt op i, at der er en masse videomateriale, og så er der en masse video- og datamateriale, der sådan skal understøtte det billede. Så der er så nuanceret et billede som overhovedet muligt. Så det er ikke så meget min mening om, hvad der sker på banen, der er vigtigt. Det er mere de overordnede datatendenser for et hold, der er interessant.
Er det decideret sådan, Martin nu og teamet, der siger til dig, det her det vil vi godt lige have op på skærmen, så spillerne kan se det, eller siger du også til dem, at prøv lige at se lige de her situationer her? Det er lidt begge veje, så nogle gange er der nogle ting, som jeg har fundet, jeg synes, der kunne være interessant i forhold til det, vi gerne vil som hold, og andre gange er der en eller anden situation, som Martin siger, den her vil jeg gerne vise til spillerne. Så vi har en masse videomateriale, som vi sådan set producerer selv, og vi får fra alle mulige leverandører, og så er der cirka sådan 5% af det, som spillerne ser. Resten er egentlig noget, vi bruger internt i trænerteamet. Din rolle på kampdag, før kamp, under kamp, og vel også lidt efter kamp, hvordan er den? Altså min rolle før kamp er egentlig, at jeg laver præsentation af modstanderen. Der har vi en video, tror jeg, vi kan sætte på, hvis der så kan jeg snakke ind over den. Det her det er et eksempel, da vi møder Midtjylland i træningskampen her for nogle dage siden. Og det er egentlig der et eksempel på et program, vi bruger, som de også spiller i Premier League, som egentlig kan alt, så vi har mulighed for i programmet. Nu forsvandt det, tror jeg. Ja, jeg ved ikke, om vi lige kan kalde det frem igen. Men vi har mulighed for at skille alle aktioner ned til mindste detalje. Så når vi for eksempel møder Midtjylland, så har de noget lange bolde op på Zoe Kabar, som de har været gode til. Nu er han syg med corona, så det var Luca Pfeiffer i stedet for. Men så er det muligt for os at gå ind og finde alle detaljer, som man ser i programmet her. Det her det er et 2D-kort, som kører samtidig med den originale video for at finde tendenser i det. Så det program det gør egentlig, at vi har mulighed for at gå ind og så sige, hvad er det, der helt specifikt sker, og hvorfor sker det. Senere hen kan vi gå ned og så lave en algoritme, der viser, hvor på banen rummene de opstår, og hvorfor de opstår. Så det bruger jeg egentlig i sådan en pre-match-analyse, hvor jeg prøver også at finde ud af, hvad der er nogle tendenser i holdets spil, som vi kan skille af. Her kan man se, hvordan rummene opstår. Det er en algoritme, som afgør det. Så det er egentlig det, som jeg laver før kampene. Under kampene, snakker jeg med Rasmus Würtz i sådan et headset, mens vi laver video og klip og data på præstationen, som vi bruger i pausen. Efter kampen er primært på evaluering, så det er lidt det samme, som foregår på skærmen her, bare med vores egen ting. Så der er nogle ting, som vi vil have sat i spil i en hvilken som helst kamp, som Marti og trænerstaben har besluttet ingen. Og det prøver jeg så at finde nogle gode eller dårlige sekvenser på, hvorfor det bliver rigtig, rigtig godt, eller hvorfor det bliver knap så godt. Så det er sådan set workflowet, kan man sige, før, under og efter kampe. Det kunne godt se sådan ud, som det er på skærmen lige nu. Og den teknologi, som vi har i Superligaen, er jo sådan ret unik, fordi at DBU og Divisionsforeningen har valgt at investere ret massivt i datapakker. Så det gør jo sådan set, at vi har et produkt, der er lige så godt som det, de har i Premier League og Tyskland, og ikke i flere ligaer i Europa faktisk. Og den investering gør jo bare, at vi kan være helt vildt detaljeret omkring det, vi gerne vil se, og det, vi gerne vil vise og understøtte de fornemmelser, vi sådan set selv har. Men Jim, er det simpelthen sådan, at når du sidder over under kampen, så snakker du med Würtz, og så finder I nogle situationer, som så bliver smækket op på tavlen i omklædningsrummet før anden halvleg? Ja, det er en kort beskrivelse af det sådan set. Så vi har, altså i første halvleg er mit arbejde primært centreret omkring, at vi skal have nogle klip til spillerne i pausen, som vi kan bruge til noget, ikke bare for at vise et klip. I anden halvleg der følger vi med på noget monitorering, fysisk data af dem. Det kunne være, hvis en spiller ligger rigtig, rigtig højt på noget sprintdata, så kunne det være noget, der kan være med til at beslutte, om man kan, hvem der, hvis man har to spillere, der ligger på samme niveau, der måske skal skiftes ud, og den ene han ligger på et niveau, vi ved, at der er ikke ret meget mere i ham, så er det sådan noget, vi bruger det til. Så det er sådan set alt, der har med video og med data at gøre under kampene, som jeg arbejder med. Nogle gange så kan man også være bagud, jo. OB kan være bagud, før de går til pause. Er der så slet ikke tid til en skideball? Jo, det tror jeg altid, der. Jeg tror ikke, at video eller data nogensinde kommer til at kunne gøre arbejdet alene. Ikke i OB eller nogen andre steder. Så jeg tror, at det er et supplement til det, som træneren har at sige, og det, som det budskab, der skal ud til spillere, men det kommer aldrig til at erstatte noget, eller stå alene, så der er rigelig tid til skideballer, hvis det er det, der skal til. Og nu skal vi lidt videre, fordi nu har vi også i et transfervindue. Ja. Hvordan er det nu, du er involveret i det? Fordi vi har jo hørt ind omkring, blandt andet Pedro Ferreira.
Ja, jeg hjælper Inge med, og resten af klubben med transfer, og min sådan, tilgang til det er meget datadrevet, i hvert fald i starten. Så jeg har, når vi beslutter som klub, inden et transfervindue, hvad det er, vi sådan gerne vil se, om vi kan forstærke truppen med, så begynder jeg, og så er vi skarpe på først at lave profilen. Hvad skal han kunne, den person, som vi vil have ind? Når vi så har fået kortlagt det, så går jeg ind og henter en masse data ud på spillere, så vi snakker. I Pedros tilfælde, der hæver vi data ud på 5.000 midtbanespillere i Europa. Og så begynder man egentlig bare at filtrere det fra, stille og roligt, hvad er det gerne, vi vil have, og så finder man nogle kandidater. Så starter vi måske med 5.000 kandidater, så barberer vi det ned til 50 kandidater, og så ender man måske med 5 kandidater, og så er det jo altid nogen, man hellere vil have end andre. Så det er sådan set min tilgang til det. Jeg tror, vi har forberedt den. Ja, lad os lige prøve at kigge her igen. Den her, det er sådan set bare rapporten fra Pedro i sin tid. Konklusionen til at starte med. Det her, det er egentlig bare en masse information, som vi har hævet ud på data. Der er cirka 75 parametre, vi kan hæve ud på en spiller på eventdata. Og det gør, at vi kan være rigtig specifik med ham. Hvor mange minutter spiller han? Hvor mange minutter så spiller han per kamp? Bliver han udskiftet? Starter han ind eller starter han ude? Kan han holde til at spille flere kampe, altså i forhold til, at man kan spille søndag, onsdag, søndag? Den næste slide herovre, som er den, der er klart mest interessant ved Pedros tilfælde, det er, hvis han er den røde prikker, det er det defensive spil, som sådan set, altså, hvor god han er til at rure bolde. Og der ligger han, som man kan se på skærmen, han er jo altså, med flere længder bedre end det gennemsnit, som man har i Superligaen på det tidspunkt. Så det, jeg egentlig sidder og kigger efter, det er folk, der har outliers i et eller andet. Nogle, der er ekstremt gode til et eller andet. Og så Pedro er nem at finde, fordi han er så ekstrem i det. Så det er ikke svært. Enhver kan se, at hvis man følger den røde prik, så ligger den højt i mange af de ting, man gerne vil have. Så min rolle, det er lidt at prøve at finde nogle kandidater, der kan det her, og når vi har fundet nogen, der kan det, så begynder vi at følge op på dem på video. Så ser vi en masse kampe med dem. Ingen snakker med dem, hvis vi kommer så langt med det. Og så er opgaven egentlig nu, at nu har vi fundet noget, vi synes, at Pedro han for eksempel er rigtig, rigtig god til, så skal vi sikre os, at det er rigtigt, det vi har, som dataen har vist. Jo flere minutter han har spillet, jo mere sikker er vi på det. Så når de har rundet 900 minutter, så er jeg sikker på, at det der sker der på den her skærm, eller på de andre slides, det er også det output, spilleren har. Så er der nogle ting, der er noget, man er god til, og så er der nogle ting, som vi også skal være opmærksom på. Så det næste slide sådan set, er et offensivt output, hvor god man er til at skabe chancer. Der ligger han ikke i toppen, Pedro. Det gør han heller ikke for os. Han er sammenlignet med midtbanespillere, der spiller samme position som ham selv. Og hvis vi går videre til det næste slide her, som er assist og afslutning, og så ligger han lavt i den også. Så vores opgave i det her tilfælde var jo lidt at finde ud af, hvorfor det han ligger lavt i forhold til, til at score mål og til afslutning. Og så kan det være, at det er noget, han ikke er god til. Det kan også godt være, at det ikke er en spidskompetence for ham, og det kan også godt være, at det er en taktisk beslutning i klubben. Og da vi så video med ham, der spillede han som ren sekserne i Vasim, så han var altid tilbage, så det er en del af forklaringen på, hvorfor at han ikke bongede så stærkt ud på det her. Så det her, det er sådan den indledende del af det. En måde, vi har gjort det på i en halvanden års tid, som er sådan den første del af sådan den dataproces, vi har kørt. Vi har lavet nu et samarbejde med Netcompany og med Aalborg Universitet på noget, der, hvis vi skal bruge lidt metafor på det, så det her, det kunne være toppen af isbjerget. Så det der de 5.000 spillere, vi har kunne se her, har været toppen af isbjerget, og når vi når om 6-7 måneder fra nu, når projektet er ved at være færdigt, så ser vi hele isbjerget. Så det her har været en start, der har hjulpet os rigtig meget, og det produkt, vi er ved at skabe, bliver markant bedre end det her. Så jeg håber og tror, at det kan blive en game changer i forhold til at finde flere spillere i den næstbedste række et eller andet sted. Kan det her også være med til at betyde, at I, det er måske en høj målsætning, men I også bliver bedst på noget af det omkring det her data? Det kan godt være. Altså det er jo lidt sådan med data, at der er ikke ret mange, der sådan, der er mange, der siger, at de laver dem, der er ikke ret mange, der fortæller, hvad de laver. Så vi har en idé om, at Midtjylland laver noget, eller det har de sagt, de gør, men de vil ikke fortælle, hvad de laver. Og sådan er det jo sådan set med de fleste. Når man går rundt og har en forretningshemmelighed, så passer man på den. Jeg tror på, at det vi,
også i forhold til den del af branchen, jeg kender, at det vil kommer til at udvikle, kommer til at være banebrydende. Og jeg tror på, at det er noget, der kommer til at kunne flytte os som klub. Altså datascreening virker, det er der ikke nogen tvivl om, at det gør, det virker for os. Det, der har været udfordringen nu i forhold til det, det er, at det har været en automatisering af en manuel proces, som betyder, at vi stadig ikke skal bruge mandskabstimer på det. Og det er det, der har været flaskehalsen. Med det nye system, der kommer vi til at... når vi har kigget efter en angriber, for eksempel, eller en midtbanespiller, eller en forsvarsspiller, eller en målmand, hvad vi har kigget efter, så har det været en... så har vi kun kigget på en position, og så sådan set været lidt blinde over for andre positioner i det tidligere setup. Den måde, vi kommer til at gøre det på nu, det er, hvis vi kigger efter en forsvarsspiller, så har vi hele tiden en algoritme, der scouter efter en angriber eller efter en højre kant. Så der burde ikke gå nogen spillere rundt i Skandinavien eller i Europa fra 16 år op efter, som vi ikke har kontrol over på et tidspunkt. Og det er helt klart ambitionen, vi kan gå ind og sige, ham her ved vi, han kan det og det og det, og vi ved, at hvis vi tager ham ind i vores setup, så går der så lang tid, før han kan præstere på det niveau, vi har forventet. Så det tror jeg, det bliver banebrydende. Så mangler vi bare, at du lige fortæller os, om du har søgt på noget data for en angriber her i Transvind. Ja, der tror jeg, du havde snakket med Inge inden, så den overlader det til ham. Der er ingen tvivl om, du brænder for det her, Jim. Tusind tak for det her, og tak fordi du kom i studiet. Tak for det. Ja, det er jo fordi, jeg er oppe imod ham her. Ja, men det vi skal have med, det er jo, det er jo nødvendigvis ikke styrketræning. Nej. Der er også meget pre activation, så meget med vedligeholdelse af kroppen. Ja. Og der er bare lidt aldersforskel, der gør, at det er der en, der er lidt mere brug for end den anden. Det er rigtigt nok. Stempler jeg ind på. Men jeg er stadig mest smidig. Ja, det er du. Det tror jeg, du gør. Jeg synes, jeg taber konstant. Ja, der tror jeg faktisk, jeg er ret skarp. Ja. Jeg er på nogle ringhold. Jeg synes faktisk, du skriver faktisk forholdsvis pænt. Der er jo uenige. Ja, det er vi. Ja. Men jeg kan ikke huske, hvordan din sidder. Yes. Nej, men det er ikke... Men du skriver klart flest. Jeg synes ikke, det er prængende, det jeg præsterer. Nej, så tror jeg, det er to grimme autografer. Ja, det er det. Ja. Ja. Der er vi jo lidt i tvivl om, hvad den ene er egentlig. Er vi ikke det? Altså, de kampe, jeg har scoret i, har vi tabt. Ja. Præcis. Så det er altid noget med lige at komme tilbage til midten. Jamen der... Ja, det er sgu da dig. Du er jo klart. Du er fandme ja, god. Ja, jeg har lavet både offsiden og... Jamen, den der, det var god. Ja. Ja, med linjedommer der, det kunne jeg godt sige. Det er klart dig. Tæt på det gamle Tyskland, uden det var. Men vi er ved at være der. Nej, det er pis godt, det der. Ja, det går du. Det går jeg. Sidder faktisk to... Det er faktisk formænd. Det er formænd. Det er også formænd 1 og 2. Jeg er lærling under fred. Ja. Det er lige blevet taget ind under vingerne. Og der viser jeg bare vejen til at lægge. Så jeg har fået adgang til opgørelsen. Ja. Og der kan jeg afsløre, at Frederik han ligger godt i top. Der spytter jeg bare i som god holdkammerat. Ligger lige under kusk. Ja. Fint. Så har jeg lige flyttet mig ud af billedet for en stund, men det er jo for at gøre plads til to så flotte fyre, der sidder her i OB, tror jeg. Ivar Fossum og Lukas Andersen, velkommen til. Mange tak. Ivar, for at starte med dig, du er holdets nuværende topscorer. Hvad skyldes det? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg har fået en lidt offensiv rolle på midtbanen, som gjør at jeg kan bli med angreb og være med inn i boksen veldig mye, så ja, jeg har ikke vært så defensiv hittil i sesongen, og da blir det flere mål. Har det passet dig bedre netop det her med at være mere offensiv, Ivar? Fordi du har jo også spillet inde på midtbanen, blandt andet også i en 6'er-funktion, hvor det så ud til, at der kom du ikke rigtigt til de muligheder her. Har det simpelthen passet dig bedre at blive flyttet lidt længere frem? Ja, det synes jeg. Jeg trives godt med at kunne bidra enda høyere opp i banen og score mål og bidra til mål, så jeg synes det har passet meg veldig godt. Men du er ingen assist, kun 5 mål. Deltager du ikke i innleggstreningen, kun skuddtrening, eller hva? Kun skuddtrening. Ja. Nei, skulle selvfølgelig ønske det var noen assist, men det satser på at det kommer når sesongen er i gang igjen.
Hvad tænker du, din force er i spillet? Nej, det er forskelligt. Jeg prøver så godt jeg kan og hjælpe laget og gøre mine medspillere bedre, så ja, det er bare det jeg prøver at bidra med. Lukas A., skal du snart til at spille noget fodbold igen? Det går jeg stærkt ud fra, ja. Hvordan går det med dig? Det går super godt. Jeg går fremad, har været med i et par træninger, har ja, kæmpet alt hvad jeg kunne ind i styrkelokalet og den fysiske træning ude på banen, så det har været en masse løb for mit vedkommende. Lukas, hvis vi tager din skadehistorik, som jeg selvfølgelig ved, du er rigtig ked af, har det så overrasket dig selv det her med, at du egentlig bliver skadet, og så kæmper du egentlig for at komme tilbage og føler egentlig, at du er klar, og så må du ud og stå igen for så igen at kæmpe dig tilbage? Altså, har det overrasket dig det forløb? Ja, selvfølgelig. Fordi hvis vi havde vidst årsagen, og hvis vi havde vidst, hvad vi 100% skulle gøre for, at det ikke skete igen, så havde jeg nok ikke siddet her igen. Så ja, altså det er jo det her med at vende hver en sten og kigge på alle muligheder, der er, både fysisk og træningsmæssigt og i forhold til kost og alle de her ting for at vende ja, alle sten og ligesom se, om man kan finde et eller andet. Det er selvfølgelig også det farlige ved det her med, at man bliver ved med at søge efter forklaringer. Så nu føler jeg, at vi er ved at have styr på tingene. Og forhåbentlig ja, det seneste år, hvor det har været 95% af de skader, jeg har haft i min karriere, har faldet inden for det seneste år. Så håber vi nu, at 21 bringer en del bedre med. Hvor tæt er du på at kan spille en kamp? Jamen, det er ikke så langt fra. Det er ikke sådan, jeg kan sidde og sige, at jeg kunne spille kamp i morgen eller om en uge, men det går den rigtige vej, og vi tager det meget baseret ud fra den følelse, vi har i og omkring træningerne, og så er det et spørgsmål om tid, før jeg er med igen. Lukas, du er holdets anfører, og det ved jeg, du er stolt af. Hvad er din rolle, når der kommer en ny træner i Marti? Jamen, det er jo selvfølgelig at være med til at bidrage til, at holdet forstår idéerne. Den opbakning, som der skal til. Jeg synes, Martin har leveret et utroligt godt indtryk. Og han står for mange af de ting, som jeg også selv er ja, forelsket i forhold til fodboldspillet. Så det her med at presse højt og spille offensiv fodbold, have en possession-minded stil. Så alle de her ting, være med til ligesom at have troen på det, og den her vilje til at få implementeret hans stil hurtigst muligt. Igen som anfører, Lukas, når du nu har siddet udenfor i det stykke tid, du har, hvordan kan du være med til at hvad kan man sige, påvirke holdkammerater og så videre, der løber og træner ind på banen, mens du måske må sidde på motionscyklen? Hvordan kan du være med til at stadigvæk at påvirke truppen positivt? Jamen det kan man jo i hvert fald først og fremmest i form af humør. Nogle af de små ting, som kan være lidt nemmere at se udefra, hvis man enten sidder på en tribune eller står langs sidelinjen. Så er der måske nogle små ting, som man normalt ikke ville have lagt mærke til, hvis man er inde på banen. Så de her små inputs kan man selvfølgelig være med til at give videre, uden at man skal stå og være træner over for ens holdkammerater. Og så er det jo bare det her med at vise, at man vil det, og at når folk kommer ind i styrkelokalet, kan se, at man giver alt, hvad man har i sig for at komme tilbage så hurtigt som muligt. Og så et spørgsmål til jer begge to egentlig. Hvordan har I kunne mærke den her tilgang af Martí Cifuentes? Det har vært en riktig god tilgang. Han har hatt klare og tydelige ting vi skal fokusere på fra dag 1, og med masse møter og nye ideer, så det er litt forskjellig fra det jeg har vært vant til tidligere, så det tar litt tid å komme inn, men som sagt, det er mange riktig gode ideer, så jeg tror det blir veldig bra. Lukas? Men det er også smart, at han sidder lige bag jer. Nej. Jamen, han er utrolig seriøs, og noget af det, som jeg godt kunne lide, det var, at han havde en udtalt ambition fra start af, i forhold til, at det her heller ikke er stoppested for ham. Det er sådan, jeg selv har det. Det er sådan, jeg bedst selv kan lide at være. Og det viser også, at han tør at sætte noget pres på sig selv. Både at han leverer, men så sandelig også, at vi spillere leverer. Der er spillet 3 testkampe. I har tabt alle 3, og når man sådan ligesom kigger på, nu ved jeg godt, I vil helst ikke se mere end 1 kamp frem, men når man så kigger på de 5 første kampe, der var venter i foråret, hvor I blandt andet møder FCK hjemme, Brøndby ude, Midtjylland hjemme,
Anders hjemme, og Nordsjælland er ude, hvis ikke jeg husker helt forkert. Hvor står I så nu? Altså, jeg tænker, tre nederlag i testkampene, så går man vel ikke ind til en FCK-kamp med selvtillid? Jeg tror, det kommer an på så meget. Jeg tror ikke, det er første gang, det er set i historien, og det bliver nok heller ikke sidste. Jeg har haft utrolig mange forskellige opstarter, og alle sammen har været hver for sig i forhold til resultater. Der er nogen, hvor vi har tabt, blandt andet med Ajax et år, hvor vi spiller mere om mesterskabet. Der taber vi til FC Nordsjælland. Altså, så det er bare for at sige, at det ikke altid, at det sådan sætter tingene i det perspektiv, som det egentlig er. Det siger sig selv, Marti er ny. Vi har haft ham i 2-3 uger, arbejder efter en ny stil, prøver at implementere en masse nye ting, og det sidder ikke efter 2-3 uger. Og hvis det havde gjort det, så tror jeg også, det havde været one of a kind i forhold til det her. Så tingene tager tid, og jeg er sikker på, at når vi først træder ind herude og skal spille mod FCK, så ved vi også, hvad der skal leveres. I har selvfølgelig i den første kamp skiftet to hold ind, et i første halvleg, et i anden halvleg. Så kom der Randerskampen, der spillede i 60 minutter, og så den sidste kamp her spillede man lidt længere, kan man sige. Hvad er din fornemmelse? Altså, du står med tre nederlag, før du skal møde FCK på onsdag. Hvad er din fornemmelse? Jeg har en veldig god følelse. Vi har, som du siger, tapt tre kampe, men vi har lært masse på måten vi skal spille, så sånn sett så synes jeg vi står sterke. Vi vet mye bedre hva vi skal gjøre, og som Lukas sier, det tar litt tid, men jeg har ordentlig tro på at vi skal få en skikkelig god kamp mot FCK neste uke, og så blir enda sterkere i kampene som kommer etter den også. Lukas, vi har lige fået et spørgsmål ind på Facebook til dig. Hvilken kamp tror du vil være i spil til? Jamen det tror jeg, jeg får svaret på lige før. Det er ikke sådan, jeg kan sige, at det er mod FC Midtjylland eller mod FCK. Det kommer, når det kommer. Og jeg håber selvfølgelig, at det er hurtigst muligt. Men om det er den ene eller den anden, det vil jeg helst ikke sidde og svare på lige nu. Spørgsmål igen til jer begge to. Hvor ser I holdet bevæge sig hen rent offensivt, når vi tænker fremad? Altså, jeg synes vi bare blir bedre og bedre. Så jeg synes vi skal se oppover og fremover, så som jeg sier, jeg tror vi bare blir bedre og bedre. Lukas? Jamen jeg tenker det samme. Jeg synes det har vært en god strukturering i Martis arbeide, og det her med at benytte sig af nogle mønstre i spillet, og fokusere på vores egen stil, føler jeg er rigtig, rigtig positivt. Jeg synes, vi viste i den første halvdel af sæsonen, at vi kan skabe masser af chancer. Nu handler det om den sidste kvalitet, og så er jeg sikker på, at vi nok skal komme til at kigge opad. Lad mig lige spørge jer også begge to. I dag har vi meldt ud af Martin Lange af Gård, der jo har to danske mesterskaber og en pokaltitel med OB som sportspsykolog, mental coach. Ham har man tilknyttet. Hvad siger I begge to til, at der kommer en mental coach? Har I savnet det? Ja, jeg synes, at det er en vigtig del af fodbolden. Og det tror jeg også, man har set rigtig, rigtig mange steder. Man ved, at alle sær går og kæmper med forskellige både problemer, både positivt og negativt. Martin har jeg selv arbejdet med, også da jeg var i udlandet. Så jeg synes, det er fantastisk at ligesom at skrue på den del af det, og sætte tingene lidt i perspektiv i forhold til det mentale, som er en vigtig del af fodbold, og især i den situation, som vi står i generelt på verdensplan lige nu. Jo. Jeg tror også, det er en viktig ting å få på plass. Det er nok veldig individuelt. Noen behøver det veldig mye, andre behøver det ikke i det hele tatt, men jeg tror det kan hjelpe prestasjonen til mange spillere, så det tror jeg er fint å få på plass. Og så kommer vi selvfølgelig til det. Hvad er jeres forventninger til det forår, der vinder? Forventer at vinde mange kamper og klatre på tabellen, så enkelt. Jeg er helt enig med Ivar. En anden ting, det er jo, som Inger André han også var inde på, at han glæder sig til det her med at se Aalborg som den fodboldby, Aalborg er igen med masser af fans på lægterne på Aalborg Portland Park, og naturligvis også se byen, der summer af fodbold. Savner I de her fans, når I spiller? Kan I mærke forskellen? Nej, slet ikke. Det er dejligt at spille for tomme stadion. Nej, selvfølgelig ikke. Hvordan er det at spille uden larmen nede fra Vesterbyen?
Jamen, det er jo bare en anden slags fodbold. Det tror jeg, alle, som sidder og ser fodbold hjemme i stuen, inklusiv mig selv, når jeg ser kampe, kan sidde og se, at stemningen er bare en lille smule fladere, og der skal heller ikke super meget til, før man skruer væk fra en kamp, fordi at man gerne vil underholdes. Og der er fansene bare en rigtig, rigtig stor del af det. Og det er det også, når man løber ind på banen. Det her med at have den 12. mand, have dem, der er med til at skubbe dig det sidste stykke ind over stregen, når tingene er svære, men også når tingene kører godt, jamen, så er de med til at bidrage til alt det, som fodbold er, nemlig underholdning. Ja, vi har fantastiske fans, så det savner vi på hver kamp, når vi går inn på banen eller når vi scorer mål, så dem savner vi i hver kamp nå. Kort svar her til sidst. Hvordan går det på onsdag? Sejr. Der vinner vi. I tror på det. Fremragende. Tusind tak, fordi I kom, Gud. Selv tak. Tak. Ja, vi kører bare. Er I klar? Yes. Der er uenighed. Behøver jeg sige noget? Det er os. På testerne, så ved vi redan. Ja, men du kan ikke regne med de der test. I en kamp om bolden, i en løbebold. I en kamp om bolden, så vinner jeg allerede vekkene. I en kamp om bolden, der vil jeg få bolden 9 ud af 10 gange. Det er 100% sikkert. Aldrig, aldrig. Jeg behøver ikke sige mere. Hvis man sniger os. Jeg behøver ikke sige mere. Det er 100%. Enighed. Jeg tror, den er god nok. Jeg kaster i hvert fald bare mine ting ind i skabet. Den er god nok. Jeg ved ikke med dig, men... Nej, den er god nok. Der er uenighed. Nej, Ross. Ross. Altså, det er faktisk et godt spørgsmål. Hvis det bare kun handler om at sparke hårdest... Da er det fortfarande jeg, som vinder. Hvad? Jeg sparker hårdere den dag. Du sparker bedre end jeg gør, du sparker mere præcist end jeg gør. Men jeg ved ikke, om du sparker hårdere. Hårdere også. Det er lidt i tvivl om. Nej. Det er jeg ikke sikker på. Det må vi lige teste. Det må vi teste. Ja. Hvad mener du det? Ej, det har Tim. Nej, det er det ikke. Åh, fan, mannen. Det eneste ting, man får til aftensmad, det er sushi fra Volde. Nej. Jeg kan ikke lave noget mad overhovedet. Nej. Og så har vi lavet et skifte her i sofaen. Jakob Rinde og Rasmus Tillander, velkommen til. Mange tak. Tak. Tillander, allerførst dig. Hvordan har det været som sjællandsk aalborgenser at vende hjem igen? Det var dejligt. Jeg kan godt lide Aalborg. Jeg havde en god tid, da jeg var her første gang. Min kone er fra Aalborg, og vi har to dejlige børn. Jeg nyder at være i Aalborg. Jeg hygger. Du var ikke med i den første testkamp til landet, men har så været med efterfølgende. Hvordan står du rustet til foråret? Godt. Fint rustet. Jeg har været med i hele opstarten. Missede, tror jeg, hvad var det, 3-4 træninger. Fordi jeg mærkede lidt stram baglov. Ellers så godt rustet. Vi har lukket få mål ind i sæsonen indtil videre, kan man sige, når vi kigger på det positive. Mm. Hvad er det skyldes? Ja, få mål. Jeg synes, at de sidste præstationer i sæsonen, i hvert fald som forsvarsspiller, var jeg ikke tilfreds med, fordi vi over, hvad kan man sige, 2/3 af sæsonen, der havde vi et godt snit, hvor vi som hold forsvarede godt. Og når mere forsvarede, så vi havde et godt presspil, hvor vi fik musterne af bolden lagt væk fra vores eget mål, og vi kunne også forsvare dybt. Så svaret er nok, at et stærkt presspil, hvis jeg snakker de første 2/3 af sæsonen. Og så klare linjer, og så var vi dygtige at forsvare dybt. Og dygtige målmand også. Tak. Der fik du en ros der, René. Men til andre, prøv lige at lade mig spørge dig, fordi noget, jeg synes, der er interessant, det er, når man har set jeres kampe også i efteråret, da I spillede med 3 centerbacks, ja. Der lukkede I altså af dernede, der lukkede I ikke ret mange mål ind. Ja. Nu går man over til måske at spille med 2 centerbacks, og selvfølgelig en 4-bak-kæde osv. Mm. Under Marti. Og I har lukket en del mål ind i træningskampene. Hvad betyder det? Det er en anden måde at spille på. Du flytter, man kan sige, du flytter. Vi vil jo gerne
tror jeg, spille, eller ikke tror jeg, vi vil gerne være mere boldbesiddende, og så vil vi gerne, vi har haft lidt udfordringer med at score mål, så jeg tror også en del af det, at vi gerne vil få flere spillere op tæt på mål. Og ja, vi har lukket for mange mål ind, kan man sige, i træningskampen her, men træningskampe og det at spille point om point, det er også to forskellige ting. I træningskampe, specielt under ny træner, der er fokus på det taktiske, forstå de nye idéer, hvor når du spiller om point, det er noget andet. Rene, er du den egentlige grund til, at vi lukker så få mål ind? Nej, slet ikke. Nej, men selvfølgelig Rasmus og resten af holdet er en lige så stor del, om ikke lidt større, for det er i hvert fald 10 mand derude, jeg er kun alene dernede. Så nej, det er ikke kun min skyld. Hvordan er sammenspillet med forsvarskæden, synes du? Jamen, jeg synes, den er fin. Der har den været hele tiden, siden jeg kom til OB. Så den har altid været god, synes jeg. Vi har altid haft gode forsvarsspillere. Så den har bare været super fin. Du kommunikerer, synes jeg, jo meget med dit forsvar. Du skælder også ud, når ikke lige de gør det, de skal. Også her i testkampene, har man kunnet se. Ja. De skal have en skideball en gang. Men. Ja, hvis det ikke gør det rigtige ting, så selvfølgelig skal det få høre det. Samtidig skal det også have rus, når det fortjener det. Det er lidt svært for mig at give rus, når det er oftest deroppe, der sker ligesom det store ting. Men jeg ruser forsvarsspillerne, når det gør noget godt. Samtidig som det også kan få en sviner nogle gange imellem. Hvordan har I begge to kunne mærke tilgangen af Martin? Nu er vi lidt inde på det til andet, altså, fordi man skal selvfølgelig også kunne spille flere systemer, og ikke måske låse sig fast i et. Men hvordan har I kunne mærke den her tilgang i forhold til, at man har spillet med de her tre centerbacks, og nu i hvert fald i testkampen har spillet med fire nede bagved, og sådan generelt tilgangen af Martin? Jeg synes specielt, at han har kommet med et... han forlanger rigtig meget af folk, og det synes jeg er positivt. I hver enkelt træningsøvelse, hver dag til træning, det er vigtigt. Og så, så er det en ny spillestil. Og folk er nysgerrige, folk vil gerne lære. Og jeg synes, at der har været nogle udfordringer med det undervejs, men også gerne, kan man sige, holde fast i, at specielt anden halvleg, synes jeg, mod Lyngby, kan vi tage med, for der synes jeg, det høje pres, vi gerne vil praktisere, det sad tæt på, altså perfekt i skabet, og hvis du holder fast til de positive ting, og bygger videre på det, så er jeg sikker på, at det nok skal blive godt. Men det er jo også noget af det, I kommer til at fokusere på, Rene, op til kampen på onsdag, at I skal tage de der ting ud og sige, det er det her, vi gerne vil. Jo, selvfølgelig, og tilbage til det, som vi snakker om, det der med, det har også været en læringsproces for alle sammen jo, når der kommer en ny træner ind, og skal implementere et lidt nyt system. Men som også Rasmus sagde, han stiller høje krav, og har en på hver eneste træning. Og til slut så kommer det resultater helt sikkert. Marci kommer jo til, som sagt, som ny træner. I har haft nogle træner. For lige at spørge jer, altså, I har haft Friis, som desværre bliver nødt til at stoppe på grund af det med hans datter. Så kommer Peter Ferrer ind som assistenttræner og kommer i cheftrænerrollen. Og nu kommer Marti. Har det været forvirrende for jer med mange forskellige måder at spille på? Nej, det vil jeg ikke sige. Altså, det har ikke været en kæmpe forskel. Faktisk. Ikke for min del. Så selvfølgelig vil man jo have en stabil og en fast position også som på trænerposten, men det har ikke været sådan en stor udfordring, synes jeg. Vi selvfølgelig skal forære vores modstander alt for meget til andre, men kan du prøve at sætte lidt ord på, hvordan er opbygningsspillet blevet anderledes? Hvordan er opbygning? Jeg tror, at igen, der bliver stillet lidt højere krav til, at det er det her, vi gerne vil, hvor måske før i tiden, hvis den helt klare løsning ikke lige var der, okay, så slår vi ind lang. Hvor her, han stiller krav til os, så derfor er vi også nødt til at stille krav til os selv, at det er sådan her, vi skal gøre det. Så der er noget med positioneringer, så udfylde de rigtige positioneringer på banen, for at vi får en fordel i, kan man sige, for at bringe bolden for opbygningsspil til længere op på banen. Så det synes jeg er en stor forskel
positioneringsdelen i spillet, som han prøver at belære holdet i, hvordan vi udfylder de rigtige positioner, hvor vi skal spille bolden hen og sådan noget. Og det betyder også noget for dig, René, som målmand, fordi altså, nogle gange er det selvfølgelig nødvendigt at slå en bold op, og så må man prøve at se, om man kan vinde noget andet bold. Men ellers så vil han jo gerne have, at du spiller den ud, og du også, kan man sige, selvfølgelig rammer nogle af dine medspillere. Jo, jo, men det er også et spil, som vi vil spille, også med Friis og med Peter. Men som Rasmus siger, så er det, vi skal tage noget lidt mere risiko derude på banen, men samtidig skal man ikke være dum. Vi stiller krav til, at vi skal være i den positionering, han har sagt, at vi skal være. Så der skal altid være en løsning til den, der har bolden. Og vi skal vel også blive lidt mere tålmodige, når vi har bolden også. Og vi har blivet lidt mere sådan vant på, hvad modstanderen gør, i stedet for, at vi skal gøre noget, og så går det efter det. Vi venter på, hvad modstanderen gør, og så skal det forhåbentlig være en fri mand. I forhold til det, som René sagde, i forhold til, at vi skal være dumme, folk skal heller ikke have billede af, at vi bare spiller ud, og hvis modstanderne går højt på os og brækker mange folk frem, så har vi også hurtige spillere, og så har vi en keeper, der kan sparke langt, sparke dybt, så spiller vi altså dybt på hold, fordi så er det, kan man sige, den hurtigste vej til mål, så det er ikke fordi, at vi har tænkt os at spille ned, vi skal bare stille større krav til os i form af at finde, kan man sige, løsning og positionering, og hvis den rigtige bold, det er så en lang bold for keeperen bag. Så det er den rigtige beslutning. Men netop også det, du er inde på, til Lander, at finde den her løsning. Hvis I kan mærke den tilbage, nu kommer der et højt pres, så tilbage til René, og så må han prøve at slå ind i de her bolde. Ja, og så skal der gerne være en mening med den bold. Og hvis det er så, fordi holdet vælger at, kan man sige, at stille sig højt, så vil der altid være nogle rum på banen, hvor er bolden skal spille. Og det er der, at vi har meget fokus på, hvor så ved folk på holdet, hvor er den løsning sig selv, hvis der er en spiller, der ikke skal have bolden, så ved han, hvor han skal søge hen for at gøre plads til hinanden, og det har vi arbejdet meget på for at finde de rigtige positioner på banen. Hvordan, du har været lidt inde på det, til andre, hvordan ser I OB holdet efter de her tre testkampe? Jeg ser det som, at vi har fået en ny træner ind, hvor at vi skal lære en ny spilstil. Folk er nysgerrige på det, og jeg er sikker på, at det kan blive godt. Resultaterne og præstationerne, det har folk set. Det har ikke været prangende. Men jeg synes, som jeg sagde, at holde fast i de positive ting, at folk har en følelse af, specielt med den anden kamp mod Lyngby, og altså anden halvavnske mod Lyngby, at vi når tættere. Vi har en følelse af, at I tættere på, hvad det er, vi egentlig skal nå i mål med, og så er træningskampe. Og det at spille point, det er to vidt forskellige ting. I træningskampe, der har måske, som jeg sagde, fokus på de taktik, hvor når du kommer til point, så handler det om at vinde. Og så kommer også noget kynisme ind, og hvis tingene ikke fungerer, at du mærker det, og så altså, mærker kampens temperatur og går efter point. Det er to vidt forskellige ting. René, hvordan forventer du, at defensiven kommer til at se ud i foråret? Den kommer til at være solid. Vi kommer forhåbentlig lukke endnu færre mål ind, end hvad vi har gjort indtil nu. Og vi så gør alt for at holde det clean sheet hver kamp, så er det vel måske lidt optimistisk, tror jeg, at tro det, men vi kommer at gøre alt, hvad vi kan dernede. Så skal vi bare sørge for at komme ud. Så skal jeg spille også spørge begge to, du kan starte til andet. Hvad er jeres forventning til foråret? Vores forventning til foråret? Først har vi klart mål at komme til 6. Det skal være det, kan man sige, det første mål. Og det går vi benhårdt efter at skære os indfri. Og så kommer du et slutspil, hvor så vil man gå efter den højeste placering som muligt. Og der er Europa interessant. René, noget af det samme? Jeg er helt enig med Rasmus. Vi er på en 7. plads nu. Vi skal bare se til, at vi når op til top 6, hvilket jeg er helt sikker på, at vi gør. Og så er det så tæt i ligaen, så det er bare, når vi vel er i top 6, så er det bare at køre videre på Europa-plads. Der sidder rigtig mange, der kommer til at se kampen i fjernsynet på Kanal 9 på onsdag. Hvordan kommer det til at gå? Hvad er jeres bud på kampen? Vi vinder 1-0. Ja, enig. 1-0, det tænker jeg. 1-0. Vi fik også lige noget herinde fra Facebook, hvor der var en, der skrev, at du snakker rigtig godt dansk, René. Lidt nordjysk, faktisk.
Så det kan du godt tage til dig. Hvis det er positivt, det ved jeg ikke. Men, så, gutter, vi krydser fingre for jer. Det har været en fornøjelse at have jer i studiet. Jo, held og lykke på onsdag. Tusind tak, fordi I kom. Tak skal du have. Tak. Det er der ingen tvivl om. Tim er meget i styrkerummet for at spille fodtennis. Jeg er meget derinde for at pumpe. Ej, du spiller også fodboldtennis mycket. Ja. Det skulle jeg sige, at vi er i med båda två ganske mycket faktisk. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er rigtigt. Vi er oftest i samme hold. Ja, men der kan vi jo gå op og kigge på pointtavlen der. Ja, pointtavlen, du lærer det jo. Hvor mange point har du? Hvor mange har du? Der er uenighed her. Jeg har 9. Jeg har også 9, ja. Nej, du har ikke. Jeg er svært på givet. Okay, jeg har 9. Jeg har også 9, ja. Jamen, så, men så lærer det jo over, at det er skidt i ligaen, så du vinder jeg. Vinder hvad? Jeg lærer det med... Du tabte sidst. Der løb du rundt herude, nøgne rundt om banen. Jeg har gjort mest mål, så du... Jamen, hvad så? Det er jo ikke det spørgsmål, det handler om. Nej, men det regner som, at jeg vinder mest. Jeg tror, det er en uge. Det må vi lige krydse, så. Ja, okay, kryds. Jeg har aldrig set din autograf. Det tror jeg, du har. Jeg har min håndskrift, den er ægtelig grim. Ja, men der er enighed. Det har Tim. Du har også skrevet flere, end jeg har, sikkert. Uenighed. Jeg har ikke set Tim juble endnu. Altså, det er sandt. Altså, jeg måske tage ros. Jeg har ikke set Tim juble endnu. Jeg har alligevel jublet en gang. Jeg har ikke fået jublet end. Jeg har endnu ros, endnu fået jublet. Jeg er sikker på, at når Tim han begynder at skrue, så vil jeg vælge ham. Jeg tager ros nu også. Uenighed. Nej. Ros. Jeg tror faktisk, det er dig. Jeg får næsten aldrig bøter. Det gør jeg faktisk heller ikke så tit. For det ikke skal være løgn. Det enda som jeg får bøter, det er kusk. Han betaler 50% af fødekost. Han betaler for alle. Ej, jeg tror, det er dig, Simon. Ej, jeg tror faktisk ikke, jeg tror, det er du. Hvis du får bøde af bødekassen, så er det for brok. Brok til dem, der styrer bødekassen. Ej. Jo. Nej, det accepterer jeg. Det var, hvad vi havde for i aften. Vi vil godt sige tusind tak til alle jer, der har set med. Og så vil vi godt sige tak til Spar Nord, fordi de har gjort det muligt at lave det her livestream. Husk OB's første kamp i foråret, den spilles på onsdag kl. 20.00, og den bliver vist på Kanal 9. Husk også, at du fra nu og frem til med på søndag kan spare 12% på din ordre på OB's webshop. Benyt koden PRISEASON12, når du bestiller. Og var du med i konkurrencen inden udsendelsen, så udtrækker og kontakter vi de tre vindere i morgen. Endnu en gang tak for i aften. Tusind tak, fordi I så med. Ha' en rigtig god aften og en rigtig god forårssæson.